Hej! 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 Hej alle sammen, og velkommen til denne video! Det her, det bliver en 30.000 kalorie challenge. Så det vil sige 10.000 til Anne, 10.000 til Nadja og 10.000 til undertegnede. Og det her, det bliver kørt som en konkurrence, så det vil sige, at vi har kørt helt fra morgenen af. Vi har faktisk nyt allerede, og allerede spist morgenmad, som I kommer til at se lige om lidt. Men det, der kommer til at ske, det er, at vi skal spise 10.000 kalorier hver. Og den der så, når dagen er om, eller når man ikke lige overgår mere, har spist 10.000 eller flere, har vundet. Og taberen skal i vandet. Altså de to, der spiser lavest kalorietal, skal ud og bade i morgen i det kolde vand dernede. Lige præcis. Taberen skal nemlig hoppe i den kolde... Havn. Havn. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Kanal. Kanal, der lige hernede, og det er møghamrende koldt, så det skal 100% ikke blive mig. Ej, det fik kuldt. Så det vil sige, de to taber, de hopper i vandet, og... Jeg ved bare, det bliver mig. Vinderen. Højst sygeligt. Skal bare have det godt. Men som sagt, så har vi snydt lidt tidligere i dag, så der har vi allerede spist morgenmad. Og det kan I se lige her. Og som I kan se her, så ligger der jo sindssygt meget mad her foran. Vi har osterrejer, thai-bokse, flødeskum, vi har træstommer og Nutella. Nej, du er så dårlig. Ej. Ej, det er så fucked up, det er. Det ligner dig for en nat. Som I kan se, så ligger der jo sindssygt meget mad her. Og det var vi ude at handle i går aftes. Og pigerne handlede for sig selv, imens jeg handlede også for mig selv. For at vi ikke ligesom kunne gennemskue, hvad hinanden havde valgt. Fordi det er jo en konkurrence. Ja, og mig og Nadia, vi filmer jo, at vi er ude at handle i går. Det kan I lige få lov til at se her. Hej YouTube, jeg har fået besøg af Nadia, og vi skal ud og handle ind nu. Fordi i morgen, der skal vi lave kalorie-challenge. Så vi skal ud og lægge en strategi nu. Og finde noget med en masse kalorier. Så er vi kommet til Fisketorvet, hvor vi skal handle, og vi har lavet allerede fejl nummer 1, fordi vi har ikke taget nogen mønter med, så vi kan ikke få en vogn. Det er dig, der sagde, der er mange kalorier. Ja, oliven og pesto og sådan noget. Jeg vil gerne have chips. Ja, men så lad os finde de fucking chips. Dip med den fedeste kompress. Det tænder, når man ikke må drikke kalorierne. Og det er sjovt, fordi nu går man jo og skal finde, hvad der er mest. Og man går og prøver altid at finde det, der mindst i. Og jeg var selvfølgelig også en tur ud af handle i går, hvilket I kan se lige her. Det her, det er sindssygt. 900 kalorier på 100 gram. Jeg har forberedt mig. Jeg ved ikke, om pigerne har forberedt sig, men jeg har jo lavet en liste over alt, jeg skal have med. Og i de her træstammer, der er altså games. Så har jeg fandme fået handlet en masse ind. I kan se her, der er poserne. Nu er jeg på vej op i lejligheden, og jeg glæder mig til at se, hvad pigerne siger til det. Der er to regler. Man må ikke kaste op, og man må heller ikke drikke kalorierne. Kun hvis det er mælk eller fløde, der for eksempel skal på. Man spiser på sin Coco Pops. Præcis. Godmorgen. Vi er lige stået op, og jeg er fucking sulten. Yes, så nu vil vi gå i gang og lave morgenmad. Vi skal spise noget bacon til morgenmad, og så noget brød med noget krabbesalat, og noget kartoffelgratin med broccoli og ost. Og lige en lille mælk snik og varme op, for jeg er så fuld. Jeg har spist 1088 kalorier. Jeg har spist 739. You're going down, Nicolaj. Dem her kunne jeg spise mange af. Ja, de er gode, ikke? Ja, mange gode. Vi er færdige, og jeg har spist 1426 kalorier. Og jeg er stadig sulten. Jeg har spist 1100 kalorier nu. Så er det tid til, at jeg skal have morgenmad. Og til morgenmad, der kører vi simpelthen noget genialt. Jeg tænker mig at lave en shake med havremælk. Så kommer der peanut butter, fordi der er sindssygt mange kalorier i. Nutella. Is. Og så en halv liter fløde.
Ej, okay. Halv fløde, det bliver måske lidt overdrevet. En kvart fløde, og så lidt mælk. Og så er jeg allerede oppe på 2.000 kalorier, tror jeg. Nej, det er altså ikke godt. Nutella. Okay, så er der kommet 400 ml havremælk. Der er kommet 60 gram peanut butter, 60 gram Nutella, 60 gram chokoladeis. Boom. Prøv lige at smage den. Okay, til morgenmad, der kører jeg en power shake. Efter det, så kører jeg chocopops, eller jeg hedder ikke chocopops. Chocopops med 100 ml fløde og mælk, og så til dessert 32 stammer. Det var det. Det var min morgenmad. Jeg har fået... Det står det. 2.252 kalorier. Jeg faktisk troede, der var meget med i den her shake. Det var ikke worth it. Slet ikke. Jeg har det virkelig dårligt lige nu. Ja, men det var morgenmad. Præcis, når man lyder sig inden, hvad han brækker. Ej, jeg får det dårligt. Hvis du brækker dig, så... Det var virkelig tæt på, at han brækker. Bum. 200 gram. Sur slik. Næsten 700 kalorier lige at smide oven i. 668, det vil sige, at i alt der er jeg oppe på 2820 kalorier nu. Og klokken den er 11:30, så jeg skal snart have noget frokost, og det glæder jeg mig ikke til. Skal vi se, hvad pigerne de laver? Er I gode? Jeg føler, at jeg skal dø. Jeg er rigtig tæt på at knække. Er du? Ja, lidt. Det er for tidligt. Jamen, det er fordi, jeg skal lige lægge lidt. Jeg har det okay lige. Har du det okay? Ja. Hvor har du spist dine chips? Du har ikke spist så meget. Så er jeg på vej over for at træne. Og jeg spiller en pre-workout snack med. Rydersport. Der er cirka... Hold da kæft. 500 kalorier! Så er vi over at træne. Ja. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt. Yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off the. Det vidste du godt. Så har vi været oppe at træne. Skal vi lige køre en status, Pia? Hvor mange kalorier er vi på? 2400. Ja. Hvad er du på? Også 2400. Jeg tror, jeg er på 3200 lige nu, fordi jeg lige tog en riddersport på vej herhen. Så... Nadia! Klokken er 2 nu, så nu skal vi hjem og have sent frokost. Så jeg er i gang med at lave frokost, og den står på pasta. Anna skal have thai-box. Anna og Nati skal have thai-box. Min står på pasta. 200 gram cirka. Så en masse fløde, bacon og pesto. Og så rammer vi også forhåbentlig 1500 kalorier i en omgang mad. Jeg er done nu med den her. Det er jeg ikke. Men jeg arbejder på det, men det er meget wow. Jeg har spist 3050 kalorier nu. Det er sådan en måde for at her, der er næsten 500 kalorier. Så jeg tror lige, at jeg tager to af dem, og så får jeg altså 1000 kalorier. Bum, så er der frokost. Pasta, fløde, pesto og en masse bacon. Status er således, at klokken den er 5 nu, og der er snart aftensmad. Nadja hun spiser stadigvæk. Hun er utømmelig. Anne hun ligger her og lagt der fede lille tid nu, efter vi har været oppe at træne. Sidder macaroons, kæmper med hver eneste. Det er færdigt. Jeg er virkelig overvurderet den her. Fuldstændig. Ja, det er fuldstændig sindssygt. Hvis jeg nogensinde skal lave den her challenge en gang til, så skal jeg i hvert fald tænke den her godt og grundigt igennem, fordi det nytter ikke noget at starte klokken lort om morgenen med en smoothie, fordi lige siden jeg, eller smoothie, den er milkshake. For hold kæft, jeg har haft det dårligt. Fløde, det kan godt være, der er mange kalorier, men jeg har haft det så ringe på grund af det. Men status er således, at hvor mange kalorier har du, Nadia? 4.441. Jeg har 3.488. Og jeg har 5.265, og jeg skal til at spise noget mad her. Jeg er virkelig, virkelig overrasket over, hvor svært det her er. Altså,
elsker mad, og dem, der kender mig, de ved, at jeg elsker mad. Jeg plejer bare at kunne sidde og skovle i mig konstant. Men jeg tror, lige snart man ligesom sætter sig op for, at man skal ramme et mål, og så man vælger alt det her fede, klamme mad for at få så mange kalorier som overhovedet muligt, hurtigst muligt, så gør det bare, at man får sindssygt meget kvalme. Og jeg er virkelig ikke særlig god til sådan nogle søde ting forvejen, så det er virkelig svært. Men det er også bare svært at spise chip, fordi det er der rigtig meget af. Til aftensmad, der skal vi have McDonald's! Og så kommer Mark hjem. Så kommer Mark rigtig hjem og spiller smart. Åh, hvad så, hvor meget har I spist? Bla bla bla. Og vi sidder bare der og kæmper og har det så dårligt. Og så siger Mark bare, fuck, jeg er virkelig skuffet, bla bla bla. Så vi har sagt næste gang, at der er en kaloriechance eller noget, så skal Mark være med, fordi det ser utrolig nemt ud. Jeg ved ikke hvorfor, det er bare slet ikke utroligt nemt. Så har vi bestilt McDonald's til i aften. En masse mad, så vi kan komme op på en masse kalorier. Og i alt blev det 453 kroner. Det er med dyrt. Men så rammer jeg i hvert fald 10.000, men jeg er spændt på, om Anne hun gør, og Nadia hun gør. Der er mad. Tada! Ej, jeg er så sulten. Ja, jeg kan slet ikke. Så, jeg har en Big Tasty Bacon. Der er der cirka 850 kalorier. Så har jeg en McFeast, der er cirka 450, tror jeg. Så har jeg en pommes frites, cirka 350. En dip, 130. Og wings, 200, tror jeg. Bum. 900 kalorier. Jeg har spist 4696. Jeg er så tæt på brækker. Det var det sidste rigtige mad for i aften. I hvert fald for mit vedkommende. Nu står den bare på snacks og is, indtil jeg rammer 10.000 kalorier. Hvor langt den fra? 2.000. Så jeg skal lige kværne, tænker Ben & Jerry's. Om en time, 1200, og så nogle nødder. Nu har vi spist alt det McDonald's og sådan noget, og vi har lige været i bad alle sammen, og vi er totalt forældre. Jeg har det helvede til. Det ser som en gåde, hvordan folk de kan spise 20.000 kalorier. Altså, jeg havde en idé om, at jeg sagtens skulle spise 20.000 kalorier, fordi jeg elsker mad. Men jeg hader mad. Jeg hader mad lige nu. Jeg hader burger. Jeg hader pizza. Jeg hader alt lige nu. Lige nu, det eneste, jeg bare har lyst til, det er ikke at spise i en uge. Vil du gerne have sådan her, Anne? Vil du gerne have sådan her, Anne? Vil du gerne det? YouTube, skal vi ikke også have en hund? Jo. Skriv i kommentaren, hvis I synes, vi skal have en hund. Nu vil jeg til og i gang med en aftens sidste måltider, eller desserter. Ben & Jerry's. Jeg mangler cirka 2.000 kalorier. Og i den her base, der er der næsten 1.300 kalorier. Så den her, den hjælper mig godt på vej. Og så tager jeg enten noget surt slik, eller nogle vingummi efter, og så er jeg ved at være i mål. Men pigerne, det går knap så godt for dem. Nadia ligger der helt færdig. Ja, jeg er træt. Jeg har 5.000-6.000 kalorier. 6.000, bror mand. Bøv ligger der. Jeg har 5.113. Så jeg må redde stoltheden til den lille familie hjem ved at spise det her og så lidt ekstra. Sidste bid af Ben & Jerry's. Så er det kraftigt, at snart vil være i mål. Så mangler det kun 700 kalorier. Du kan spise min Ben & Jerry's. Og så er jeg i mål. Nu er det tid til det sidste mad for i dag. Og jeg slutter selvfølgelig af med manier med at tage en masse sur slik. Alt det her. Og så lige lidt chili nødder. Sidste stykke, og så er jeg på lidt over 10.000 kalorier. Det har været en hjernedød udfordring. Og jeg forstår slet ikke, at 10.000 kalorier, altså at det er så meget. Jeg havde regnet med, at jeg nemt kunne klare 10.000, og dem jeg også snakkede med, de sagde 10.000, det ingen sag. Men nu står jeg med det sidste stykke slik, som skal sluges, og så har jeg altså ramt 10.000 kalorier. Og så skal jeg en ting, og det er på hovedet i seng. Og så skal jeg op i morgen tidlig og filme pigerne, hvor de skal hoppe i det iskolde vand og er glad for, at det her stykke, det er ens betydende med, at jeg ikke skal i det kolde vand. For det skulle jeg aldrig gøre. Så skål. Nemt. God morgen. Det er nu anden dag, og det vil sige, at jeg er den eneste, der har klaret 10.000 kalorier challenge. Og pigerne. Men vi elsker vinterbadsløb. Elsker heldigvis vinterbadet, så nu skal I have lov til at se dem hoppe i vandet. Hold kæft, hvor jeg er glad for, at det her det ikke er mig, fordi det her det er så koldt. Så
Er I klar til at se noget rigtig sjovt? Fuck! Det kan jeg ikke, Nadia. Jeg kan ikke. Jeg er lykkelig. Okay. Fuck, I er seje, ja! Jeg er glad for, at det ikke var mig, der er. Nå, men tusind tak, fordi I så med i den her video. Pigerne, de er op, og de skal op og have varmen nu. Men tak, fordi I så med i den her video. Hvis I gerne vil have, at vi laver en lignende, måske med 15.000 kalorier challenge, hvor vi måske også tager Mark med, fordi han siger, at det er fucking nemt. Eller min lillebror, eller hvem fanden, der lige har lyst til at tage sådan en challenge. Prøv at se herovre. De løber derovre. Men hvis I gerne vil det, så giv lige videoen et like. Og husk at subscribe. Vi er helt nye på det her, så vi vil blive sindssygt glade for, hvis I subscriber, og der kommer sindssygt mange videoer. Så have en rigtig god dag. Vi ses derude. Ja. Den er ikke filmet. I er nødt til at gøre det igen. Hva? Den er ikke filmet. I er nødt til at gøre det igen. Hva? Jeg mener det. Nej, du gør ikke. Jo. Jeg gør det igen.